Hej, velkommen. Mit navn det er Mikkel Klære Nissen, og jeg er forfatter. Og jeg har udgivet bogen Manipulation and the Weapon of Guilt. Jeg synes sådan i dag, at jeg ville komme sådan til at tænke på et af de eksempler, som vi har haft brugt i min bog, som jeg undlod at bruge. Jeg kom sådan til at tænke på, hvordan det var at gå på gaderne i 80'erne. Jeg kan huske, at man kunne være lidt nervøs. Sådan lidt utilpas, ikke? Og det, der er spændende ved det, det er rent faktisk, at det har noget at gøre med, at danskerne er så exceptionelt sociale mennesker. Og det er jo lidt kontroversielt, ja. Og ja, det er blevet bedre. Det er blevet bedre. Det er virkelig blevet bedre. Ikke fordi, at danskerne er blevet mere sociale, men mest fordi, at man er så, kan man sige på den ene side, lidt heldig, at der bliver ryddet mere op på gaden. Fordi danskerne, de har jo lært fra barns minde, at man skal dele alting. Okay? Man skal dele alting. Og så er der jo rigtig mange danskere, der synes, det er spændende at tage deres hund og gå en tur og lade den skide på gaden. Fordi så kan man jo sådan være heldig, at en person som mig ikke lige ser sig for og får trådt i den her lort. Og så har vi jo fået delt selv lorten i Danmark. Ja, det er nemlig socialisme. Fortsat god dag.